Så og nu kører vi. Great. Morten Østergaard, hvad er din yndlingsfilm eller tv-serie med teknologitema? Jamen, i et valg blandt mange, så bliver det det femte element, som jo er en science fiction crazy film, men som jeg synes har det hele, og et teknologipræg over hele vejen igennem. Mest af alt mystisk med Super Green og alle de her elementer, men det bliver mit valg. Det er også en dejlig film. Hvis du skulle tage en mere med i sommerhuset, hvis det blev regnvejr, hvad skulle du så være? Så ville det blive Matrix, som jo har en helt anden referenceramme, en helt anden dybde, og som jeg stadigvæk ikke helt er færdig med at forstå. Skønt. Tusind tak. Selv tak.